Farum og Lyngby. Det er jo en kamp, der lugter af teknisk højt niveau. To af de bedste fodboldspillende klubber i Danmark. Så lad os se, om de to 12-mandskaber kan levere varen. Farum stiller op som følger. Mathias Hamburger. Jeppe Skyt. Elias Ravndal. Laurits Mølholm. Anton Kvade. Mads Dalsgaard. Niklas Rønne. Valdemar K. Jakob Briston. Frederik Alsø. Og Yusuf Usunel. Og Farum trænes af Torben Juhl. Lyngby stiller med følgende mandskab. Victor Sønevold Grølich. Noah Emanuel. Karim Jakob Abulovski. Miron Suberovski. Mikkel Lønge. Victor Lykke. Konrad Sabanas. Julian Dimitrevski. Storm Petersen. Og Asger Dierles Verbes. Og Lyngby-mandskabet trænes af Alexander Kofod. Finalen ledes af dommer Michael Hannibal.